Hej alle sammen og velkommen. I dag skal vi se nærmere på, hvordan man løser plusstykker med en metode, der hedder standardalgoritmen. Det lyder måske lidt teknisk, men bare rolig, det er slet ikke så svært. Faktisk er det nok den mest almindelige måde at regne plus på, og I skal nok hurtigt få styr på det. Godt. Standardalgoritme. Hvad betyder det ord egentlig? Lad os tage det første ord. Standard. Det betyder egentlig bare normal eller almindelig. Noget, man altså almindeligvis gør. Og algoritme. Det er et lidt finere ord for en slags opskrift eller en bestemt fremgangsmåde. Ligesom når man for eksempel følger en guide til et spil eller bygger et møbel efter en vejledning. Det er også en slags algoritme. Så en standardalgoritme er altså bare den normale fremgangsmåde, vi bruger, når vi skal lægge tal sammen. Perfekt. Inden vi begynder at regne, er der et par vigtige regler, vi skal have helt styr på. De hjælper os med at regne rigtigt hver gang. Regel nummer 1. Tallene skal stilles pænt op, lige over og under hinanden. Vi starter altid fra højre side med enerne. Hvis der var kommatal, vil vi starte ved kommaet, som vi illustrerer her. Men ellers så ser vi ikke mere på det. Lad os se på regnestykket 54.341 plus 566. Vi skriver 54.341. Og lige nedenunder skriver vi 566. Det er vigtigt her, at enerne står under enerne, tierne under tierne osv. Man kan tænke på, at der står et komma 0 efter hvert af tallene, hvis det hjælper med at få dem stillet rigtigt op. For på den måde, så kan man gøre det ved at sikre sig, at hvis bare kommaerne, de står lige over og under hinanden, så vil de andre tal også stå rigtigt. Og det med at få 1'er, 10'er, 100'er og så videre placeret lige over og under hinanden, det er meget vigtigt, fordi ellers så bliver den her metode ikke brugt rigtigt, og så får man et forkert resultat. Så det er meget vigtigt, at det kun er et tal, der står over og under hinanden. Det er også det, man kalder for et ciffer. Regel nummer 2. Vi lægger de tal sammen, der har den samme pladsværdi. Det er altså det med, at tallene de skal stå lige over og under hinanden. Altså alle enere for sig, alle tiere for sig, og så videre. Og husk, vi starter altid helt ude til højre, når vi regner. Og så til regel nummer 3, som er rigtig smart. Vi skal omgruppere, hvis det er nødvendigt. Omgruppere betyder, at hvis vi for eksempel får 10 enere eller mere, så laver vi den om til 10'ere og flytter dem over i 10'ernes række. Det kender I måske som at have en i mente for dem af jer, der allerede kender den her metode. Lad os tage vores eksempel igen. 54.341 plus 566. Først så skriver vi, for at hjælpe os selv, 0 over og under hinanden. Og det regner vi jo bare ud som 0 er 0. Altså 0 plus 0 er 0. Så simpelt er det sådan set. Så går vi på den anden side af kommaet. Der tager vi enerne. 1 plus 6, det giver 7. Så det skriver vi under enerne. Nu til tierne. 4 plus 6, det giver 10. Men vi kan ikke skrive 10 under tierne, da der kun er plads til et tal. Altså det, man kalder et ciffer. Så vi skriver 0, cifferet 0, og den ene tier, altså et-tallet, det tager vi op som et ciffer. Vi skriver
lige ovenover hundrederne som et ekstra et-tal her. Altså bliver etteren sat i mente ovenover hundredernes plads. Så er det hundredernes tur. 3 plus 5. Og husk den ene, vi har i mente. Så det er 3 plus 5 plus 1. Og det giver selvfølgelig 9, så det skriver vi. Tusinderne. Der står 4, og der er ingen tusinder i det andet tal, så det er jo bare 4. Så derfor skriver vi 4 nedenunder. Og til sidst er det 10.000'erne, og der står 5. Og ligesom før står der ikke noget nedenunder, så vi skriver bare 5 allernederst. Og hvad er resultatet så? Det er 54.907. Og komma 0 selvfølgelig, fordi vi har valgt at hjælpe os selv ved at sætte et komma 0. Og så er den regnet ud. Lad os prøve et eksempel mere. Denne gang er regnestykket 349 plus 168. Vi stiller det op på samme måde som før. Ener under ener, tier under tier og 100 under 100. Vi starter med at udregne enerne. 9 plus 8. Hvad giver det? Det giver 17. Vi skriver 7 under enerne, og den ene tier, den sætter vi så i mente over tierne. Så tager vi tierne. 4 plus 6, og husk vores mente, så det er plus 1 oveni. Det giver 11. Vi skriver 1 under tierne, og den ene 100, den skriver vi så i mente over 100'erne. Til sidst er det så 100'erne, vi skal regne ud. 3 plus 1 plus vores ene i mente, så det giver 5, og det skriver vi nedenunder. Og så er resultatet 517. Super! Så har I set, hvordan man gør. Det var altså standardalgoritmen for addition, eller plus kalder man det. Husk de 3 vigtige regler. 1. Stil tallene korrekt op. 2. Læg tallene med samme pladsværdi sammen. Og 3. Husk at omgruppere, altså sætte i mente, hvis I får 10 eller mere. Jo mere I øver jer, jo nemmere bliver det. God fornøjelse med at regne plusstykker.